lønnedgang til arbejderne. Vi har haft den her case, som handler om, at lavt uddannede vil gå længere ned i løn, og højt uddannede vil gå mere op i løn. Det er fordi, at der er meget efterspørgsel til højt uddannede, fordi at der ikke er så mange, der tager de højt uddannede uddannelser. Det har skabt uligheder i samfundet, fordi at de højt uddannede vil gå mere op i løn, fordi der er mange, der gerne vil have dem, men ikke så mange, der tager uddannelserne. Og de lavtlønnede, dem er der mange af, så derfor så konkurrerer de og går længere ned i løn. Og så vil de højt uddannede lige pludselig have meget mere løn end de lavt uddannede, og der vil komme kæmpe forskel på de to grupper. Vi har lavet nogle spørgsmål til den her case, vi arbejder med. Hvad kan eller vil regeringen gøre ved problemet? Regeringen vil kunne spare for at på den måde få flere penge til at styrke de mangler, der åbenbart er i skolerne rundt omkring, som simpelthen får folk til at droppe ud af uddannelser. Og altså pengene vil kunne styrke skolerne, så der vil være mere lyst til at tage en god uddannelse. Hvor stor en lønnedgang hvor stor er lønnedgangen, og vil den eventuelt være fatalt for det påvirkende? Ja, der skal jo arbejdes mere. Så 4 timers arbejde vil på den måde blive nødt til at erstattes af 5 timers arbejde. Så der vil blive arbejdet mere til mindre penge. Hvad vil de påvirkede eventuelt gøre? Ja, man kunne jo eventuelt se dem måske strejke, hvilket vi jo før har set, når folk er blevet behandlet utilregneligt. Ja, sagen handlede jo som sagt om lavtlønnede ville være dem med den dårligste, eller mest ringe uddannelse, og de højtlønnede ville være dem med det høje uddannelse. Problemet ligger jo i, at vi lever i en dansk velfærdsstat, hvor det ikke skulle være muligt at få lysten til at droppe ud af gymnasie eller en videregående uddannelse. Det kan så munde ud i, at vi har et problem, som skal løses af regeringen. Aktører i sagen. Aktører i sagen. Mads Lundby Hansen, cheføkonom ved den liberale tænketank CEBOS, og Flemming Ibsen, arbejdsmarkedsforsker ved Aalborg Universitet, mener, at ufaglærte og lavlønnede er i risiko for at få lønnedgang i de kommende år, hvis de vil beholde deres arbejdsplads. Bente Sorgenfri, formand for hovedorganisationen FTF, er ikke tilfreds, fordi der kommer en kæmpe ulighed i Danmark, og det er slet ikke godt.